Vi har Danmarks eneste forebyggelsesråd for ældrebefolkningen. Mange ældre er plaget af gigt, og derfor har vi sagt, at det er en stor og vigtig udviklingsopgave at sørge for, at ældre med gigt ikke får smadret deres liv. Og lige nu har vi faktisk fået venteliste, fordi de praktiserende læger, de har taget imod det på en positiv måde. De henviser patienter, og vi har fået øget vores bevilling i kommunen til at gøre mere. Så ud over den private fysioterapi, der laver vi altså et udvidet kommunalt tilbud, som vi stille og roligt bygger op. Flere får en rigtig god livskvalitet. De får en bedre daglig funktionsevne og færre smerter. Men der er også nogen, som ikke skulle have været igennem det her tilbud. De er for dårlige, og de skulle i stedet for være henvist til sygehuset med henblik for eksempel på at blive vurderet til at få sat en kunstig hofte eller en kunstig knæ ind. Hvis man skal tænke købmandstænkning i vores kommune, så er det blevet dobbelt så dyrt for et gammelt menneske at blive indlagt på hospitalet, fordi kommunerne skal også betale på for hospitalsvæsenet. Så det kan også betale sig set med købmandsøjne og investere mere i forebyggelse, så der ikke skal betales for så mange mennesker, der ryger ind på sygehuset. Når jeg ser ned på den liste, der står under Helsingør Kommune, så er det eneste, det er jo godt nok, men det eneste, der springer øjnene, det er det, der hedder lænde ryg rehabiliteringsproblem. Det er noget, som er specielt målrettet mennesker med gigt. Men I har ikke andet. Hvorfor ikke? Men vi har jo så andre hold, træningshold, hvor at alle mulige kan komme. Alt efter, hvad det er for nogle træningsbehov, de har. Og dem, der kommer, de kan have alle mulige forskellige former for diagnoser, hvor vi selvfølgelig har nogle medarbejdere, som kan hjælpe alt efter, hvad det er for en diagnose, vi har, man har at gøre med. Så det er simpelthen også, fordi vi vil sørge for, at der er hold nok, og nok på holdene, at vi så har nogle mere brede hold. Hvilke overvejelser gør du der om at tilbyde for eksempel det, der hedder GLAD-kurser? Det er godt liv med artrose i Danmark, forkortet for det. Det er der nogle kommuner, der tilbyder i erkendelsen af, at andelen af mennesker med netop sidegigt vokser helt kolossalt. Vi har allerede i dag kurser, træningsbeløb, hvor vi netop har fokus på det med at lære at takle sin egen sygdom, den sygdom, man nogle gange har fået, og som man ikke kan kureres for, men man skal leve med resten af livet. Og jeg er da ikke afvisende for, at nogle af de forløb, vi har i dag, at det kan suppleres med yderligere forløb, fordi vi har faktisk rigtig gode erfaringer med de her kurser, hvor man netop lærer at leve med sin sygdom. Og så har vi også det, vi har meget stor fokus på, at sørge for, at man kan få de hjælpemidler, man har behov for i sin hverdag, fordi der kan også være, at man har nogle både en gigtsygdom, der betyder, at man sådan set bare det for at åbne ting i køkken eller bruge køkkenredskaber har behov for nogle hjælpemidler. Når man ser ned over de tilbud, som I tilbyder borgerne her i Greve Kommune, så er der ikke noget, der sådan specifikt står dit på. Der er alkohol, diabetes, kol og kost og sådan noget. Hvordan kan det være, at I ikke har noget målrettet tilbud til gigtpatienter? Jamen det har vi ikke, fordi at de er i den målgruppe, kan man sige, som er dækket ind af det, der er i forvejen. Og vi har indtil nu ikke opdaget, at der er et særligt behov. Du har hørt om GLAD. Projektet, altså Godt Liv med Artrose i Danmark, som netop henvender sig til folk med artrose og knæ for eksempel. Hvad skulle der til for, at du her i Greve Kommune vil sige, det skal vi da også have her? Jamen, der skulle det til, at vi ville få noget, vi ikke havde i forvejen. Der skulle også det til, at vi ville kunne fastholde nogle borgere i en beskæftigelse, som måske har risiko for at falde ud af beskæftigelsen.
Fordi noget af det, som vi er jo rigtig optaget af, det er jo, at man kan bevare retten til eget liv og være herre i eget hus. Og så skal vi jo selvfølgelig understøtte den udvikling. Så det er klart, hvis vi har en gruppe af borgere, som er giftramte, og den gruppe er stor og har risiko for at falde ud fra arbejdsmarkedet, og det her kunne tilgodese det, så er det en sag, som vi vil lægge frem for byrådet. Det giver i hvert fald anledning til, at når I kommer og spørger så direkte, at vi går hjem og kigger på tallene og siger, hvordan ser det ud i vores kommune, og dem vi har, som er giftramte, har vi egentlig et tilbud til dem, og er der noget, der så mangler? Det gør vi typisk på alle mulige andre grupper, og det gør vi selvfølgelig også her. Når jeg kigger ned over jeres hjemmeside, kommunens hjemmeside, og ser på, hvad har jeg tilbud til mennesker med forskellige sygdomme her i kommunen, så har I tilbud til diabetes, til kol, til kræft, til misbrug. Men der står ikke noget målrettet mod mennesker med gigt. Hvordan kan det være? Ja, det spørgsmål, det kunne jeg selvfølgelig også stille. Altså, det er først nu, det er første gang, jeg bliver præsenteret for det spørgsmål. Det kunne selvfølgelig være fint, at det stod beskrevet, men hvorfor ikke man er kommet til at beskrive det? Det er jo et spørgsmål, som jeg vil lige rejse for vores sundhedsudvalg. Når den pågældende henvender sig igennem vores hjemmeside og ind, og henvender sig igennem vores sundhedsforvaltning, så har vi vores medarbejdere, som tager sig af den her sag, kontakter den pågældende og prøver at få det udredt. Hvad er mulighederne her? Er det en på arbejdsmarkedet? Er det en uden for arbejdsmarkedet? Er det hjælp i hjemmet eller noget andet? Og så på den måde, så har vi jo indtil nu, der har vi jo løst opgaven på den måde, uden det har været beskrevet. Men ikke nok med, at det ikke er beskrevet. De forskellige fagpersoner, du beskriver her, det er jo fint nok, at I har de tilbud. Men det er jo ikke fagpersoner, som har specielt indsigt i mennesker med gigt i specielle gigtsygdomme. Det er mennesker, som er allround, som tager sig af folk i din kommune med kroniske sygdomme, men I har ikke i det du beskriver her, nogle fageksperter, som for eksempel tager sig af rygtræning, som har smertehåndtering, som har de her glade tilbud, eller som tager sig af træning i varmt vandsbassin. Er det noget, som du overvejer at målrette den her indsats til netop mennesker med gigt? Det kan jeg ikke sige, fordi det er ikke sådan i tiderne, de er til, at vi er ude og ansætter en hel her af forskellige specialister. Så tror jeg, at vi vil udvikle et samarbejde med vores nabokommuner, sådan at vi har en specialist på de områder, der kan være med til at måske hurtigere kan løse opgaven.